Vi fandt noget meget godt inde på holdninger og værdier inde på deres hjemmeside, og jeg vil gerne starte med at læse et citat op. Der står: Brorsons Kirke ligger i det indre Nørrebro. Vi ved godt, der er mange her, som ikke er kristne, men i stedet for at lukke os ind, vil vi gå i dialog med dem, som har en anden tro. Vi vil gerne arbejde på tværs af kultur og religioner, og vi tror på, at der er meget, vi kan dele med hinanden, og det bedste udgangspunkt for det er, at vi respekterer hinandens forskelligheder. Og med det mener de, ligesom i New Age, i det moderne samfund, så tager Brorsons Kirke også forskellige religioner til sig, i det de skriver, at de arbejder på tværs af kultur og religioner, som kan deles med hinanden. Brorsons Kirke ser samfundet som polycentrisk, i det de tager udgangspunkt i mange forskellige kulturer og religioner, og der derved er mere end et verdensbillede. Kirken forsøger også at modernisere sig ved at få flere mennesker til at blive del af den kristne fællesskab. Ved at de siger for eksempel, når vi er i kirke, skal vi være trygge og føle os også godt tilpas. Derfor har vi udviklet en række nye måder at gå i kirke på. Du kan komme til gudstjeneste med rock, freestyle rap, elektronisk musik, jazz, gospel og meget mere. Vi tror på, at det er lettere at lytte til det kristne budskab i et rum, som man kender og føler sig hjemme i. Okay. Kirken har haft meget at sige i det 20. århundrede, eller i 2000 år hedder det, og vi tror på, at kirken stadig har en fremtid. Men det er vigtigt, at kirken ikke går i stå, og det skal hele tiden udvikle sig, så den ikke bliver fremmed for os. Samtidig skal den være tro med det, der er dens formål. Vi synes, vi har fundet en god balance med den gang og nu, og vi vil være sikre på, vi vil være med til at sikre børn og unge for at få nyt syn på folkekirken. Og det er det, Brorsons Kirke mener. Vi kan også se, at de går meget op i individualisering i kirken. Kan du bare komme bare? Okay, det kan vi se, når det er, at de ligesom prøver at tilpasse folkekirken og det, de har at sige, og kristendommen og kristendommens værdier til det enkelte individ. Ja. Og det var alt, vi havde at sige.